35-årige Kasper Elbjørn er opstillet for Venstre til Europaparlamentsvalget den 7. juni. Til daglig arbejder han som pressechef her i investeringsbanken Saxo Bank. Han har tidligere været ansat i Udenrigsministeriet og arbejdet efterfølgende for Venstres forhenværende formand Uffe Ellemann-Jensen i Østersøorganisationen Baltic Development Forum. I 2004 var han desuden medstifter af den borgerlige tænketank CEPOS, hvor han også har været kommunikationschef. Det er der selvfølgelig mange, der har spurgt mig om, hvorfor jeg vil udskifte et godt job her i Saxo Bank med en plads i Europaparlamentet. Men jeg gør det, fordi jeg fuldt og fast tror på, at det europæiske samarbejde er det bedste for Europa, er det bedste for Danmark. Og derfor er Kasper Elbjørn heller ikke i tvivl om, hvad han selv vil kæmpe for i Europaparlamentet. Jamen, jeg tror, vi skal genskabe troen på, at EU er den bedste garanti for et bæredygtigt Europa. Vi skal presse medlemslandene til markedsreformer. Det er der brug for i øjeblikket. Vi skal styrke EU's indre marked. Vores mål skal selvfølgelig være fred og frihed og frihandel i hele verden, men jeg ved, at EU kan gå forrest, hvis vi vil. Og så for det tredje, så skal vi målrettet arbejde for, at medlemslandene bliver energiuafhængige. Vi skal styrke den frie verden ved at svække afhængigheden af olie og gas. Og hvis den vigtige energidagsorden samtidig gavner miljøet, så har vi jo bare ramt helt rigtigt. EU er nemlig den helt rigtige ramme for en målrettet satsning på grøn vækst, mener Kasper Elbjørn. Vi skal satse på grøn teknologi. Det er det, der sikrer vækst og velstand og arbejdspladser i fremtiden. Ikke kun i Danmark, men i hele Europa. Det er den vej, vi skal gå. Derfor er det også mit håb, at EU-landene i fællesskab fremover satser massivt på forskning og udvikling af mere miljørigtige teknologier. Regeringen herhjemme har allerede foreslået, at vi fordobler midlerne til miljø- og energiteknologi frem til 2012, og det er den vej, EU skal gå. Hvad er det, vi skal gøre? Jamen, vi skal gøre det rigtigt. Det værste, vi kan gøre, er at gå i panik og indføre love og regler, der måske nok gavner miljøet, men som skader den personlige og økonomiske frihed. I stedet for skal vi passe på de ressourcer, vi har, og få mere ud af dem. Det er det, jeg normalt kalder en borgerlig miljøpolitik. Den borgerlige miljøpolitik, den taler jo netop til fornuften og ansvarligheden hos mennesker. Og det er netop derfor, at jeg tror, at vi kan få de europæiske lande til at følge den, hvis vi vil. Der er særligt én ting, som Kasper Elbjørn altid vender tilbage til, når han er ude og tale om aftenen eller i weekenderne. Og det er den amerikanske præsident Barack Obamas tale i Berlin. Jeg blev faktisk meget inspireret af Obamas tale i Berlin sidste sommer. Han var i Berlin og holdt sin store europæiske tale dernede, og hans tale vakte også stor begejstring for de, der stod og hørte den. Det han sagde, det var, at vi skal rive mure ned mellem allierede på tværs af Atlanten. Vi skal rive mure ned mellem racer, stammer og indvandrere. Vi skal rive mure ned mellem kristne, muslimer og jøder. Og det er de mure, vi skal blive ved med at rive ned. Og det var jo det helt rigtige budskab i Berlin. For hvis der er noget, vi har været gode til i Europa, så er det jo at rive mure ned. Vi skal blive ved med at rive mure ned mellem markeder og mennesker i Europa. Jeg tager ikke til Bruxelles for at indføre nye direktiver, forordninger eller sidde og ret kommaer i alle mulige forslag. Jeg mener, at Europaparlamentet skal være en vagthund, og jeg vil kæmpe for, hvis jeg kommer derned, at vi ikke indfører en eneste regel eller lov, der ikke gør livet lettere for europæerne, og som ikke er med til at rive mure ned mellem markeder og mennesker.